Men ikke en af de gode røde. En af de dårlige olivenfarvede. Der, hun kommer ikke endnu. Hun er nede ved, hun er i sydenden udenfor. Hun har en... Jeg ser. Gå ned og afslut hende. Hun kravler. Ja, jeg kommer. Jeg ser bare for et rum, hun kravler ind i. Jeg løber og løber ind og punch hende. Jeg kommer ned nu. Jeg blev skudt på herinde i den. Ja, han er nede den anden ende. Yes, jeg har hendes gun.